Hej alle sammen, velkommen til den her video. I tog godt imod mine træer, så jeg laver en 4. Og det er sammen med 2 personer, og det er dem her. Og vi skal lave fodbold-challenge video, og der er sol, så det kan godt være, at det skinner lidt eller dårligt. Så, og det er mål til mål. Og men det er hurtigt, så er det så ikke også 1 mod 1? Nej. Man spiller 2 kampe mod hinanden, og det er den, der skruer først. Så lad os komme i gang. ja. Og dem, der starter, det er mig mod Marius. Nej. Mig. Nå ja. Så nu tager Marius lige kameraet. Kom bare, Frederik! Så går kampen i gang. Mål til mål. Og det er 1 mål. Se midten af den her. Ja. Og lige regler hurtigt. Man skal være over sin egen, eller ved sin egen halvdel. Buren vinder! Så skal Frederik. Spil mod Marius. Jeg vinder. Her. Jeg har 1 point. Så nu tager jeg kameraet. Jeg starter. Ja. Du skal ikke have mig op på video. Nej. Det er fint nok. Kom. Han skal også have en chance. Ja. Den var over. Gode tricks, Marius. Den er ikke over midten. Frederik giver en mavepuster. Så er det mig mod Marius. Frederik, kom og film. Og Frederik skal lige vinke. Ej, Frederik. Frederik, stå lige derovre, fordi så kan man ikke se solen. Jeg banker ham bare ud af banen, kan jeg ikke sige. Jeg har 2 point. Så, og lige straffen hurtigt. Det er 1. Nej. Det er 1 spiseske smør. Vi har det her. Her, Marius, det er dig, der skal filme. Marius, ja. Hvis jeg vinder den her, har jeg sikret mig ikke at få straffen. Ja, fordi han har 2 point. ja, hvis jeg vinder. Hold kæft, jeg styrer i dag. Siger du det? Man skal bare gå helt her. Kom så, Frederik. Buren skal tabe. Buren skal tabe. Fuck! Klar! Den går ikke. Kæft, I er skæve. En eller anden afgør det nu for helvede, mand. Det gør jeg. Ikke. For helvede, mand. Sige måske. Prøv lige en til bogen også, skide ind. Lille mand! Stort skud! Ej, skal ikke klappe for meget. Men dog, I har ramt ved siden af i 1 minut nu. Kom så, Frederik. Og så laver han stolpe. Skæv i dag. Burim, du er godt nok skæv i dag. Også dig, Frederik. Det er godt, Frederik.
Her, Burim. Jeg sikrer mig ikke straffen. Nej, du har kun 3 point. Hvis jeg... Ja. Nej, det er rigtigt. Jeg kan ikke nå på 3 point. Nej, vandt du ikke mod Frederik? Jo. Nej, lige meget hvor skal jeg ikke få straffen. Vigtigt! Fuck, det er klamt, det der. Hvis Marius vinder nu, så skal Frederik have straffen. Jeg skal lige spille mod dig. Ja. Du får også min anden kamp. Men hvis jeg vinder nu, Ja. og jeg vinder over dig, så har jeg også 3 point. Ja, så har jeg også 3 point. Og der står Frederik i gok. Nej, jeg er lige meget start. Og Frederik har startet 2 gange på mig. Se, det der, det er klamt. Det er klamt. Hvad så med det, Burim gjorde? Det Jeg gjorde det, fordi du gjorde det. Jeg skruede på mig. er det med den. Ja. Ja. Marius, jeg skruede på dig fra mit mål af. Ja. Marius, du må lægge den til... Ja! Okay, jeg viser lige lidt. Ej, Frederik, hvis du går op til midten, så går jeg altså op til midten. gør jeg ikke. Tæt på. Det er det ikke midten. Det var muligt at score på sådan en med den af. Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, men det gjorde du første skud. Er det her? Nej, det er mere fremad. Meget mere. Bladet. Det er meget mere fremad, Marius. Det er bladet. Det er mere. Nej, jeg skyder lige bare med at holde mig op. Det gør jeg heller ikke. Jeg fortæller bare, hvor midten er. Nej, yes! Marius, han brændte simpelthen. Jeg har fundet en svaghed, jeg skal bare tyre. Jeg er ikke bange for bolden. Ja, den er over! Hvis den ikke er... Jeg skal fucking ikke tabe til ham. Jo, du skal så. Nej! Lav de dage. Og hvis der er en, der prøver at skyde, hvis der er en, der, Den er på midten lige præcis. hvis der er en, der skyder på mig eller Burim, Så hvis Marius vinder nu, så er det Frederik, der skal have straffen. Hvis Marius han taber, så er det... Marius, der skal have straffen. Her, Frederik, film. Jeg har ikke andet end at sige, at han er så klam, at han kun går til midten. Det gjorde jeg ikke. Burim, der er kun 10%. Hvor mange gange har du vundet? En gang. Ja, det er mig, der giver. Ja, men Frederik, hvor mange gange har du vundet? En gang. 1. Så hvis du vinder mig, så er det straf til Frederik. Hvis du taber, så er det... Sara, pas lige på. Ej, du holder med ham, mand. Så giver du ham. Hvorfor? Han går sgu da selv til midten. Men det er fordi, han ikke vil have straffen. Er det her? Nej. Jo, det er det. Burim, du gør bare sådan, så han scorer sådan, så jeg får straf. Nej, jeg gør det ikke, men jeg vil sgu da selv sikre mig en sejr. Ja. Det er du allerede. Yes. Jesse prøver. Jeg fucking taber nu, mand. Jeg skal ikke have den her. Benny, time out. Frederik, kom her. Efter den her kamp, ikke? Jeg skal ikke tabe igen. Jeg tabte også i tredje. Vent lige, efter den her kamp, så har alle spillet mod hinanden 2 gange. Ja, men så er det jer, der er uafgjort, hvis jeg vinder. Kom nu, mand. Please. Vind, Burim. Burim. Nej! Burim skal vinde. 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 Ej, Marius. Marius skal tabe. Marius skal tabe. Nej! Skal tabe. Ej, yes. Du brændte den kæmpe Kom. chance. Så er der mål. Jeg skal have straffen. Okay? Nej, jeg har ikke spillet mod dig 2 gange. Hvad? Jeg har ikke spillet mod dig 2 gange. Nej. Jeg har vundet begge kampe. Jeg kan rigtig nok på, men jeg har vundet 3 gange. 3 ud 6. Har du vundet? Jeg vandt mod dig 2 gange, mod ham 1 gang. Ja, så skal du spille 1 til gang mod ham. Nej. Ellers spiller du ikke 2 kampe mod dig. Jo, jeg vandt mod ham, og han vandt mod mig. Kom vi gå op i lejligheden? Stopper du den? Nej. Nå. Men Frederik skal have straffen, så vi går bare op til lejligheden nu. Nej, bare stop den. Vent, vi er tilbage i lejligheden om. Og Frederik skal have straffen. Og jeg har tænkt mig at gøre det sammen med ham. Men han får sådan en stor en. Så har fjernet dig nu. Og han tager sådan en stor en, og jeg tager bare sådan en lille... Nej, jeg gider ikke at gøre det. Frederik tager den. Fordi jeg hader smør. Kun på mad.
Der elsker jeg det. Vent nu lidt, så der. Det her det er fint, ikke? Jo, det er fint, det er fint. Der skal mere på, der skal mere på. Nej, bare spis det. Nej, vent nu, så Nej, der. jeg kaster op. Kom nu. Lækker. Føj. De er fucking sjove, de her. Jeg anbefaler dem. Koster kun en 10'er. Koster kun en 10'er. Kun en 10'er. Slug. Kan man ikke? Jo, man kan. Man kan godt sluge. Okay, nu tager jeg bare fingre. Slug. Frederik, jeg tager Det kommer op igen. Gå på toilettet. Sarah, tag en ske og put den i. Nej, jeg har lige Du skal ikke kaste op herinde. Det mener jeg. Det skal du virkelig ikke gøre. Shit, mand. Der er godt her. Hvad er det der? Fuck, man var det klamt. Kom. Det plopper bare op i munden. Så vi kommer klar. Så. Frederik fik straffen. Var lækkert. Nej. Ja, det kan vi godt have. Det var det for den her video. Og vi ses i næste